Velkommen til Øens TV. Velkommen her på kanalen. Og velkommen til en helt speciel juleudsendelse. Og med mig i studiet, der har jeg selveste Inge Lorentzen. Også kendt som vært her på Øens TV. Velkommen her i studiet, Inge. Tak. I vores juleudsmykket. Ja, det er faktisk rigtig fint. Vi har fået nogle pæne juleblomster, og vores juletræ er blevet tændt. Og så med min flotte bagtæppe der, så det kan jeg så godt lide. Og vi må starte med at fortælle vores seere, eller sige til vores seere, glædelig jul og godt nytår. Det ved jeg ikke, om du også har lyst til at sige til seere, for du kan faktisk sige det ind i det. Glædelig jul og godt nytår. Ja. Og den her udsendelse bliver lidt anderledes. Det er ikke Inges hjørne. Det her det er en speciel juleudsendelse med Inge Lorentzen. Og Inge, du har jo været præst i rigtig mange år. Ja, det har jeg. Og jeg ved jo, fordi at du har præsteret at kunne fortælle juleevangeliet uden ad. Det ved jeg ikke, om du kan mere, men du har i hvert fald gjort det. Ja, et par gange da. Ja, kan du det stadigvæk? Du er jo lige blevet 88. Vi kan jo prøve, vi kan klippe det væk, hvis det ikke lykkes. Det er jo jul, så det drejer sig om julen og hvad julen betyder. Og også forskellige julehistorier for Inge Lorentzen, hun er altså god for mange julehistorier, og det tror jeg, dem der kender Inge, ved, at hun kan altså virkelig mange sjove, gode julehistorier. Det kan være, at vi skulle starte med en, Inge. Jeg synes du ikke, skal vi ikke være fromme først? Vi skal være fromme først. Ja. Og dermed mener du, at juleevangeliet skal læses op først, eller hvad? Det skal siges, og det, fordi det er en fantastisk fortælling. Jamen, det er det. Jamen, så synes jeg, at du skal læse juleevangeliet op. Og nej, jeg læser ikke op. Jeg kan det uden. Du læser det jo ikke op. Du kan det udenad. Undskyld. Men det er jo altså 48 år oversættelsen. Så det kan jo godt være, at nogen, der er meget kritiske, siger, hvad er det for noget, en moderne præst, der ikke kan den ny. Men jeg kan ikke lide den ny. Nå, okay. Der står, at Maria var med barn. Ja. Ventede et barn. Jeg har kun ventet et barn, skulle komme hjem fra skole. Okay. Jeg har været gravid. Ja. Og det er jo ikke noget smukt ord, vel? Men sproget ændrer jo sig, og man prøver at lave fortællingen, så også de nye, de kan forstå det. Og det er jo det samme med mange af vores salmer. Ja. Den tekst, der er i salmerne. Ja. Nogle gange så er det jo i hvert fald svært at forstå for unge mennesker, fordi at man bruger nogle udtryk. Det tror jeg ikke mere, end det var for os andre. Der var også mange gamle udtryk. Og det gjorde det jo ligesom, også lidt speciel. Det kom lidt op i sådan en højere sfære. Ja, men skal vi høre juleevangeliet. Ja, men det er altså Lukas kapitel 2. Ja. Men det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus, at alverden skulle skrives i mandtal. Det var den første indskrivning, der skete, mens Quirinius var landshøvding i Syrien. Og alle gik hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Og fordi Josef var af Davids hus og slægt, drog han også op fra Galilea, fra Nazareth til Galilea, til byen Bethlehem, for at lade sig indskrive til lige med Maria, sin trolovede, som ventede sig et barn. Men det skete, mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egen var der hyrder, der lå ude på marken og holdt nattevagt over deres hjort. Og en Herrens herlighed strålede om dem, og Herrens engel stod foran dem, og de blev grebne af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke. Til se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. Til eder er i dag en frelser født i Davids by, og han skal være jeres frelser. Og i det samme var der med englen en mangfoldig himmelskare, som lovpriste Gud og sagde, ære være Gud i det højeste, og på jorden fred i mennesker, der har hans velbehag. Amen. Ja. Jeg kunne den næsten. Det er jo klart, det er fint, Inge. Og har du kunnet juleevangeliet sådan uden af i mange år? Ja, det har jeg, fordi jeg synes, at
at når man står på prædikestolen, og hvis man kan lade være med at læse op, også sin prædiken, man kan tale ud over, altså komme ud over rampen, som man siger, ja. Så får det en anden virkning. Ja, men det er rigtigt, og det bliver måske, du får ligesom din egen mimik med, og ja, slapper ikke? Af ja, i det. Ja, ja, ja. Men det er ikke en led i præsteuddannelse, nej, at man skal kunne hele biblen uden af det? Slet ikke. Det er bare fordi, jeg er så smadret moderne. Nå, okay. Ja, men så kan vi jo så sige til vores seere, så fik det juleevangeliet. Nu er det jo sådan, at det er jo ikke alle steder, alle hjem, der, hvor man, at man læser juleevangeliet. Det er meget forskelligt, hvilken tradition der er. Jeg talte faktisk med en familie for, jeg tror det er en 14 dages tid siden. De gik aldrig i kirke, og det er selvfølgelig en ting. Men til gengæld, når de holdt juleaften, så læste de juleevangeliet, inden at pakkerne blev delt ud. Og det synes jeg, det havde jeg aldrig hørt før. Normalt er det jo mennesker, der går i kirke, der også læser juleevangeliet lige inden. Ja, det kan de godt finde, men det kan jo sige, det er overflødigt, når man lige har hørt det. Ja, det har jeg så hørt præster sige, ja, men nu har man jo lige været i kirke. Ja. Men da vi var børn, og det ved jeg ikke, hvordan at I fejrede jul. Nej, vi var ikke så fremme. Altså, vi gik i kirke til koncerter og sådan noget, men min far sagde en gang til mig, at han havde tænkt på at blive præst. Så sagde jeg, du går jo ikke tit nok i kirke til det. Altså hjemme hos os, vi er jo en stor familie, dem som kender Lovsen fra Gud hjem. Ja. De ved jo, vi er mange bella. Ja. Og da vi skulle fejre jul hjemme hos os, så var det sådan, at vi fik jo ikke lov at sige juletræet. Nej, det gjorde man jo ikke. Nej, det var ikke alle steder, for jeg har spurgt mange steder. Ja. Altså, når jeg har lavet juleudsendelserne, jeg har spurgt folk, hvordan deres tradition var. Og jeg har ikke mødt det i så mange steder. Faktisk kun den familie, som fortalte mig, at de aldrig gik i kirke, men de læste juleevangeliet lige før gavene. At deres barndom, det var samme oplevelse, som vi havde, hvor at det var faderen, der pyntede juletræet, og de fik ikke lov at se det, før de havde spist julemiddagen, juleaften. Så blev dørene åbnet, og så sagde man, wow, ikke wow TV, men altså wow, og så fik man lov at se juletræet. Jeg var jo lærer i sin tid, og når vi havde juleafslutning, jeg har været på flere skoler, men der var der ikke noget juletræ for børnenes hjemlige juletræ, måtte man ikke tage duften af. Nej. I dag, der står juletræet der allerede. Ja, men det gør det. Men ja. I havde også sådan hjemme hos jer, at I først så juletræet juleaften. Ja. Og det var min far, der tændte det. Det er rigtigt nok. Det var nok mandens arbejde. Ja. Det var sådan helt specielt. Ja. Og i dag, altså det ved jeg, der hjemme hos os, nu er jeg gift med amerikaner, der holder de jule allerede i oktober måned, der starter det. Så vi har jo julepyntet i god tid. Det efterhånden blev sådan lidt mere, det for lidt senere. Men i begyndelsen af vores ægteskab, der begyndte min kone jo at tænke på jule allerede i oktober måned. Og det var da også hyggeligt, ikke? Det kan jeg ikke lide. For jeg mener, jeg ser så tit, at folk smider juletræet ud, så snart anden juledag er forbi. Så kan de ikke holde det ud længere. Nej. Men de kan lide have udsmykningen, og det kan jeg også. Ja, men altså, jeg synes da også, der skal være noget julelys. Ja. Og man begyndte med det i USA, der var det jo en helt vilde kvarter, hvor man smykkede ud. Men det har spredt sig. Og det bliver bedre og bedre, synes jeg. Jeg havde ikke lyst til at sige værre og værre, for jeg synes også, vi trænger sådan til det lys, ikke? Ja. Det er også, at vi trænger til juleevangeliet. Ja, absolut. Absolut. Ja. Men hvad fik I at spise juleaften, da I var små der? Flæskesteg. Har det så ændret sig gennem tiderne? Jamen, jeg stegte jo an til mine børn. Men jeg stegte dem sådan på lang tid om morgenen. Jeg skulle så meget juleaftensdag. Ja, det var en travl tid for mor derhjemme. Ja, jeg så var der 5 forventningsfulde børn, selvom de ikke var helt små. Så var de der alligevel i den alder endnu, hvor man glæder sig fantastisk. Ja. Ikke? Så I fik flæskesteg. Du startede så med anden. Og hvad så i dag? Hvad spiser? Hvad skal dig og Jens Otto så have til jul? Jamen, det kommer jo an på, hvad vi skal hen til et af vores børn. Men jeg tror, vi får andet steg. Okay, så det er ikke hjemme hos jer, det foregår? Nej. Jeg er stået af. Det er ikke min tur mere. Nej, du er jo også... jeg er lidt... Du lidt er jo blevet lidt ældre. Ja. Lidt ældre end mig. Jamen, ved du, når jeg blev rigtig gammel? Det var, da min ældste søn gik på pension.
så er man gammel. Men Inge, du fortalte mig jo, inden vi gik i gang her, du havde så mange julehistorier. Ja. Vi skal da have en julehistorie. Synes jeg ikke, at Inge skal fortælle os en rigtig julehistorie? Jo, så men det synes jeg, du skal gøre nu. Så vil jeg fortælle en Selma Lagerlöf-historie. Ja, og se Inge, så skal du fortælle den til serien og ikke til mig, og så skal du kigge i det kamera der. Nå, så fortæller du til alle folk, der sidder der på sofaen og stolene, og længes efter at høre en julehistorie af Selma Lagerlöf. Ja, men så vil jeg begynde med at fortælle den, der hedder Den Hellige Julenat. Og det, men Selma fortæller så morsomt, at, ja, det er jo ikke så morsomt, det er jo så interessant, at da hun var 7-8 år, skete der hende noget forfærdeligt, nemlig at hendes bedstemor døde. Og da de så bar kisten ud, så tænkte hun, nu bærer de alle de historier ud, som bedstemor fortalte mig. Og nu vil jeg fortælle jer en af dem, sagde hun, og dit bør I blive ikke båret ud, fordi jeg har skrevet adskillige bøger, som bygger på det, som bedstemor fortalte. Og det var altså netop en juleaften, hvor Selma og hendes bedstemor, de sad derhjemme, for Selma var for lille til at komme med i kirken, og bedstemor var for gammel. I især var de nok bange for, at Selma ikke kunne sidde stille. Det skulle nok passe, at være rigtigt. Men de var begge to kede af, at de ikke skulle hen og se julelysene. Og så sagde, jeg tror, det var farmoren. Hun sagde, ved du hvad, nu skal jeg fortælle dig en historie. Og så fortalte hun, at det var en meget kold nat. Der var en mand, der var ude at gå. Han var ude og lede efter noget ild. Hans kone havde nemlig lige født, og barnet lå i en krybbe, for de var kommet til et fremmed sted. Og det var hundekoldt, sådan en rigtig kold vinternat. Så manden løb rundt alle steder og bad og tækkede om noget ild. Og så kom han hen et sted, hvor der lå en hyrde. Og han havde en hel masse af sine får omkring sig, og manden kunne se, at der var et bål derhenne, så det var et godt sted. Men hyrden var ret ondskabsfuld, bitter, sur. Og det kom så nok af, at hyrder og kvinder kunne man ikke bruge for eksempel i en retssager, for dem kunne man ikke stole på, for det var for dårligt og for dumme. Og det er ikke godt at kalde folk dumme, for det er jo ikke sikkert, det er det, de er, fordi de er færdige, vel? Men i hvert fald, han sad og var ondskabsfuld. Og så stod manden udenfor og råbte, du er vel ikke muligt, at jeg kan få lov til at låne lidt ild af dig. Min kone har lige født, og barnet ligger i en krybbe og fryser. Men den ondskabsfulde hyrde, han tog sin pikstav, løftede den op og kastede den lige mod manden. Men lige da den skulle til at ramme manden, så bøjede den af og faldt til siden og stod nede i jorden og dirrede. Jamen, hvorfor kastede manden? Hvorfor gjorde han det, sagde Selma. Jeg skal fortælle historien færdig, sagde farmor. Så stod han lidt hyrden og kiggede på den stakkels mand, og så sagde han, bare kom nærmere. Og det sagde han også sådan lidt nederdrægtigt, fordi fårene lå helt tæt, ryg ved ryg, så man kunne slet ikke komme forbi. Men manden, han steg bare op på fårenes kroppe og gik hen over dem, og der var ikke et får, der rørte sig eller sagde noget. Han kunne gå, som om han havde gået midt på en vej. Jamen, farmor, hvordan kunne det være, dyrene ikke gjorde sig? Nu skal du tie stille. Jeg skal fortælle færdigt. Og så, da han nærmede sig, så sagde hyrden til sine hunde, pus ham! Og hundene for gøende hen imod den stakkels mand, væltede ham om kul, og en tog ham om halsen med sine gaber, en tog ham om benene, en tog ham med armene. Men det gjorde ikke manden den mindste skade. Jamen, hvorfor gjorde de ikke det? Altså, Selma, nu skal du høre historien. Nu kom manden helt frem. Og hyrden var blevet lidt underlig over det, han havde set. Hvad var det dog for noget?
hvad var det, der skete? Og så sagde han til manden, hvad er det for en nat? Hvorfor vil min pikstav ikke ramme dig? Hvorfor rører fårene sig ikke spor? Og hvordan kan det være, at mine hunde ikke bider dig, selvom de tager lige omkring din strube? Og så sagde man, jeg kan ikke sige dig det, hvis du ikke selv kan se det. Og man hyrden var stadigvæk lidt, ikke særlig sød, for der lå sådan nogle gløder. Bålet var ikke noget bål mere, det var sådan nogle gløder. Og så sagde hyrden, tag så mange du vil. Og det sagde han rigtig ondskabsfuldt, for manden havde jo hverken ildskuffe eller skovl eller noget som helst til at bære dem med. Men manden gik hen og tog de gløderne, og så løftede han sin kjortel ud og lagde dem derned i. Og gløderne brændte ikke hans fingre. De brændte ikke hans kjortel, men han bar dem bort, som om de var nødder eller æbler. Men nu kan hyrden ikke holde det ud længere. Så da han så manden gå væk på den måde, så tænkte han, jeg må hen og se, hvad det er for noget, hvor han kommer fra, hvad er det dog for noget. Og han lod for at være for og fulgte manden hen til den stald, hvor barnet lå i en krybbe. Og så hyrden, han sagde jamen, til sig selv, det lille barn, det fryser jo. Det er jo forfærdeligt. Og op af sin ransel tog han et forskind og lagde det lige så forsigtigt ned om det lille barn, sådan på en kærlig måde. Men i samme øjeblik, hvor manden viste, at han også kunne være god, så åbnede han sig øjne, og han så, at hele grotten var fuld af engle, som sang, at i dag var frelseren født i Davids by. Den stakkels hyrde, han blev så betaget, så han faldt på sine knæ og takkede for det, han havde set og oplevet. Og så sagde farmor, så klappede farmor lille Selma på ansigtet og sagde til hende, se, det er det, det drejer sig om her i livet. Det er ikke, at vi har penge og vi så os så kloge, men det er, at vi kan se Guds herlighed. Amen. Det var en rigtig smuk historie af Selma Lagerlöf. Ja, ja, hun er bare dejlig. Ja, hun har jo skrevet mange eventyr og historier. Ja, jeg kan en mere til om lidt, men jeg tænker på hende hver gang, man kører fra Ystad og ind. Ja. Så sidder Selma, så sidder jo Niels Holgersen deroppe på sin gås. Ikke? Gås, ja. Og jeg sidder selvfølgelig og læser den historie, der var stor pige. Men så da jeg ville læse den for mine børn, så bliver jeg helt grebet af, så godt hun skriver. Ja. Det sproget er jo så fantastisk. Det er jo hyggens tid, og når vi har vores juletræ stående her midt imellem os her, julepyntet, så er det jo også sådan, at vi hænger jo julepynt på vores træer. Og det, jeg ved ikke, om alle mennesker tænker over, hvad det er, de symboliserer. Det er jo også forskelligt, hvad vi hænger på træerne. Ja. Da jeg boede i Aarhus, var der jo en restaurant, der havde juletræ med kyllinger. Grillkyllinger, fordi de solgte grillkyllinger, der hang på juletræet. Det var da ulækkert, var det ikke? Ja, jeg tror nok ikke, det var rigtige grillkyllinger, men det var altså dekorationskyllinger, ikke også? Så man kan jo hænge meget på træerne. Men, jamen, så må du jo gennemgå hver eneste ting. Jamen, der er jo, jeg ved ikke, om jeg kan se, om vi har en engel på, men det mener jeg, der er et eller andet sted. Jamen, jeg har taget min egen med. Du har taget din egen engel. Jamen, det, så får du lov at fortælle om, hvorfor vi hænger engle på træer, for det gør vi jo. Jamen, det er jo flere betydninger. Dels er der jo det der englekor, der synger, ikke? Ja. Og også er i dag en frelser født i Davids by. Den fik jeg vist ikke sagt. Og så er der jo altså også det, at vi skulle jo gerne blive som engle med Jesu forkyndelse. Altså, det skulle jo have sådan en betydning for os, så vi ikke gjorde andet end godt. Nej. Er det en, må jeg lige se den, Inge? Er det en engel, som du har haft derhjemme? Eller nej, hvor har du fået den fra? Den har jeg købt i en genbrugsbutik. Du har købt den jeg i en genbrugsbutik? Jeg blev den så forelsket i den. Den er da også sød, og det vil jo så sige, den kommer jo fra et eller andet hjem, sikkert her på Bornholm. Så det kan være, der er nogen, der ser udsendelsen her, og tænker, jamen, det er da min engel, der er kommet på TV. Ja, det kan Hvilken genbrugsforretning købte den i?
Ja, det var kirkens kors her. De havde jo sådan en særlig fremstød i går. I år Kirkeby? Ja. Ja. Ja, jamen, så det er for at lede vedkommende måske så til at sige, jamen, jamen det er også der, jeg afleverer den, eller dem, der fik den. Men den er da sød, ikke også? Ja. Og hun spiller på harp. Jeg tror, det er en mandolin, det skal nok være en harpe. Det skal nok være en harpe. Ja, ja, den ligner måske ikke så godt. Jeg tror ikke, der står beskrevet nogle mandoliner i... Ikke endnu, vel? Eller, nej, er det, altså det er helt fra Davids tid, der er det harpen, ikke? Ja, det var englen, der forkyndte. Ja. At Jesus skulle fødes. Det er derfor, vi hænger engle på vores juletræ. Jo, men jeg tror, det betyder det hele. Det skal også ligesom skabe fred omkring os, ikke? Ja, ja. Ja, julefred. Og så har vi jo selvfølgelig, og der har vi i hvert fald på vores træ, julestjernen. Ja, ja. Og det må du jo også som præst vide, hvad den symboliserer. Ja, men det er jo også meget vigtigt med den, for ellers er træet slet ikke fuldendt, vel? Nej. Hvis ikke der er den stjerne. Hvad var der med stjernen? Jamen, det er jo stjernen over Bethlehem, ikke? Ja. Som viste sig sådan en stor, flot stjerne. Og er der ikke noget med, at astronomerne har sagt, at det er rigtigt nok, der var en hurtig stjerne, altså der, lige omkring den tid? Det kan det jo godt have været. Ja, ja. Altså, man har prøvet at lave sådan en udregning, om der kunne have været en konstellation, som har gjort, at der er en særlig klar stjerne, der har lyst. Og det har jeg også læst, at der er nogen, der har fundet ud af, at der var en konstellation, som gjorde, at der var en stjerne, der lyste meget klart. Ja. Og man læser jo i beretningen, der var tre vise mænd fra Østerland. Ja. Og de kom så, det var det her. Ved du, hvad det var for nogle mennesker? Nej, men der var jo en sammenhæng der med Afrika og Israel. Der var jo dronningen af Saba, hun havde jo været... Hun havde jo besøgt kong Salomon, og den kan jeg fortælle om senere. Men der er også stjernen, som leder en, ikke sandt? Ja. Men så er der det, jeg lige vil sige, at de plejer at være nogle antikirkelige, der elsker at fortælle lige omkring juletid, at Jesus kan overhovedet ikke være født i Bethlehem, og i hvert fald ikke der, på det tidspunkt, for hvis det skulle være år 0, og så... kong Herodes, ham der slog de små børn ihjel, han døde år 4 før vores tidsregning. Og det siger de som en sådan vis ha ha ha. Og det er noget, der græmmer mig, for de må have lært det hele forkert, som om at alting er bogstaveligt. Altså, der er selvfølgelig noget rigtigt i det, men der er også noget, som vi skal opfatte som taget. Nå, men jeg tror nok, at Jesus blev født i år 0, det tror jeg nok, man sådan ved med nogenlunde sikkert, det gjorde han jo ikke. Nej. Men det er jo ikke 44 år før, men fordi at de fleste historier skriver, at det var kun 4 år, man snakkede om, at der er en 4 år. Ja, at det, men det har jo heller ikke nogen betydning. At nemlig, Jesus blev født, det ved der, vi jo. Jeg vil sige, hvad rager det mig? Altså, det interesserer mig slet ikke. Nej, men den er historisk korrekt i den forstand, at det er jo ikke skriften, der siger, at det var præcis år 0. Nej, det er jo nej. Også der sat... Ja, det er også selv, ikke? Mulighed for at... Ligesom og man kan jo så sammenligne med de historiske skrifter fra Romerriget og de romerske skrifter, at det passer med hvem der var kejser at det er tidsfæstet, det er det. Ja. Men er ikke år 0. Det er jo ikke Bibelen, der tidsfester år 0, kan man sige. Det er jo os, der har gjort det. Det er der, vi skal hen, ikke? Ja. Og det andet, det er bare for at drille os. Det tror jeg. Ja, jeg ved ikke. Det er misundeligt på os. Det er jo lige meget. Han er blevet født, om det var 4 år før, det i grunden var. Ja. Det er jo nemlig det. Fordi det samtidig så er fortællingen, altså hver eneste sætning, eller vers hedder det jo, er jo betydningsfuldt. Præcis. Og det er det, der gør det så til noget, vi gerne vil høre hvert år. Ikke? Ja, ja. Men for at komme tilbage til juleudsmykningen, der er jo også nogle gaver på træet, sådan nogle fine gaver. Det skal jo altså være røde, det er polkagrise. Ja. Nej, det er jo ikke den, jeg tænkte på, det er de der firkantede guldgaver der. Nå ja, pakkerne. Ja. Og de symboliserer, det kan være, jeg skal sige, det engel, de tre vise mænd kom jo med deres gaver til Jesus barnet. Det var guld, sølv og røgelse. Nej, guld, myrra. Myrra. Og nu kan vi ikke huske det, Inge. Guld, røgelse og myrra, var det? Myrreskær. Ja, myrreskær. Jo, det er rigtigt. Ja. Og kom og tilbad Jesus der i den lille stald, hvor de lå. Ja. Og afleverede deres gaver. Ja. Og så er det jo, at
Maria, hun undrede sig, ikke også? Ja, ja. Men, og det var, da englen kom, at hun undrede sig og tænkte, eller gemte den der besked, at hun skulle føde en frelser. Den gemte hun i sit hjerte, indtil det skete. Men det må have været en mærkelig oplevelse, at man er i en sådan lille stald. Så først kommer der nogle hyrder. Ja. Eller først kommer der englekorer der og synger på himlen, og så kommer der nogle hyrder. Det må have været... Det er jo altså meget mystisk, ikke sandt? Og det er både sandt og mystisk, ikke? Det, og jeg har lige læst en bog om en dame, der skriver, jeg har mødt Jesus. Ja. Og det er sådan en bog, vi normalt ikke køber. Jeg synes, det lyder lidt kvalmende. Men det er det ikke. Det er fantastisk. Ja. Er det hende journalisten? Jo, hun er journalist. Rørt. Og hun har jo altså, hun er ikke særlig opslugt af kristendom eller sådan noget. Nej. Hun vidste sådan lidt almindeligt, hvad man helst bør vide, men ellers så det ikke. Men hun møder ham altså virkelig, og hun tror selv, hun er ikke rigtig klog. Men hun opdager, at der er faktisk andre, der har haft, der har haft den samme oplevelse. Jeg tror, for os fortæller det jo mest af alt, at der er mere mellem himmel og jord, end vi kan forklare. Ja, for her viser sig på forskellige måder, ikke? Ja, det er der jo. Inge, vores tid den løber jo fantastisk hurtigt. Vi skal tilbage til trompeten, som hænger op på træet. Hvad fortæller trompeten? Jamen, den gjaller, ikke? Fest, den er festlig, ikke? Ja. Og så den kom med budskab, ikke? Det var proklamationen. Ja, den blev brugt, når man skulle forkynde nyheder. Ja, så blæste man i trompeten for at forkynde nyhederne. Ja. Og så, hvad er der så mere? Der er så perler. Perler og... Jamen, det er sådan en rigdomssymbol, vel sagtens. Eller det er jo også det sammenhængende, ikke? Ja. Der er noget, der hænger sammen. Og så er der noget meget amerikansk. Det er sløjferne. Jeg tror ikke rigtigt, vi kan placere dem i sådan en bibelsk betydning, eller kan vi? Jeg tror bare, det er noget amerikansk. Det er pynt. Det er pynt, ja. Og men kuglerne, det er vel så, det skal symbolisere jorden, ikke også? Jo. Og så er der nogle klokker, som ringer budskabet ud, lige så vel som trompeten jo gjorde det. Og så er nogle sukkerstokke. Det er så også noget ny modens noget, men så havde vi begyndt. Jo også musetrapper, da jeg var barn. Og mine flag. Børn, ikke? Og så flagene. Flag, ja. Det har jeg endnu. Ja, og flagene, det betydning, det har jeg hørt på i den gamle by i Aarhus. Der havde de jo en juleudstilling sidste år. Og derfor havde de jo juleudsmykning fra gamle dage. Ja. Og flagene, de kom efter 1864, hvor man blev mere og mere nationalt bevidst omkring Danmark. Vi havde mistet store dele af Sønderjylland dengang, ikke også? Så brugte man flagene, og de har faktisk hængt ved, fordi da vi var børn hjemme og helt op til nyere tid, så har vi jo brugt flag rundt om træet, ikke også? Ja, ja. Men man ser det ikke, men det ser man ikke så meget mere på træerne, ikke? Nej. I bruger det stadigvæk? Ja, ja. Vi har ikke brugt det de senere år. Nå, hvad er det for noget? Ja, ja, ja. Men det er fordi, vi har jo ikke nogen med bornholmsk flag, jo. Nå. Det skal vi have lavet, jo. Nej. Det er jo en idé til måske en, der kan producere bornholmske flag, vi kan putte på træerne. Men altså, sådan er det jo så meget, at det her julepynt, som kommunikerer et eller andet budskab fra Bibelen, fra julens evangelium, kan man sige. Ja. Ja. Og mere når vi ikke, Inge. Du skulle have fortalt en historie mere. Men den når vi ikke. Den må vi tage i næste uge. Nå. Tror du, du kan huske den til næste uge også? Nej, for hvis jeg kun kan fortælle en i hver udsendelse, så er det jo ærgerligt, at jeg har lært fire. Ja, så har vi jo til flere års jul, altså. Eller også må vi udvide julen. Men jeg synes da, Inge, at vi skal sige glædelig jul til vores seere. Det er jeg med på. Ja, så du får lov først at sige glædelig jul. Jeg får lov at sige glædelig jul til alle seerne. Og godt nytår, vi vil også sige. Og godt nytår med fred på jorden. Yes. Og jeg håber da også, at I synes, det var lidt hyggeligt at høre Inge fortælle julehistorie fra Selma Lagerlöf. Og lidt høre lidt om, hvad er det for noget? Hvad betyder det, de forskellige ting, vi putter på juletræet? Nu må I have en rigtig glædelig jul og et rigtig godt nytår. Tak for nu, og tak fordi I hang på.